Vi har prøvet at sørge for, at vi har lidt af hvert, sådan lidt noget... Lidt noget saltet og noget, ja, syltet og, ja, det sure, det søde, det salte, det er det ikke det, man siger? Lidt, der knaser også. Jeg vil sige, det er godt, at Hold Vest ser godt ud, fordi de er problemer lige nu. De er, ja, ja. Det er virkelig godt, at de er... Hvis de ikke står så stramme sige. Ja, det har været problemer. De giver noget til øjet. Var du på sige lidt af mig, hva'? Var det... Ej, det skal man have styr på. Ja, jeg kan simpelthen ikke huske alt det, vi har taget. Er det den, vi er meget lidt persille. Meget lidt. Vi skulle have taget en persille derovre, hvis vi havde smaget det. Persillen, den lever der stadig. Ja. Rosmarin, Maja. Den her. Skal vi tage den? Ja. Den tager den her sprøjlepose. Nå, skal vi? Jeg så Jones YouTube-historik, jeg ikke heroppe, og det var sådan noget Jamie Oliver. Og det altså, jeg ved ikke, hvad han har prøvet på lige nu. Det er det. Vi kører meget toffler over i vores køkken. Ja. Ja. Vi siger det som det er. Bagom. Kom bagom. Kom bagom. Sådan. Sådan. Ja. Det er det, vi spiser med lidt. Vi laver en kartoffelmad. Kartoffelmad? Ja. Klassiker. En fin en. Fin, okay. En fin en, ja. Hvad siger vi? Kigger på os. Hvad er sådan helt fin på den? Jeg bliver tør i munden bare at se på det. Hvor er kokken hen? Ja, de er gode. De er gode. Det var dråben, det der! Ah, okay, fair nok. Det er godt, de har skrevet med mine tofler til. Det er svedigt. Jeg smager ham. Så, okay, der bliver ikke tænkt på miljøet i den her gruppe, kan vi så se. Ja, det er jo minus, også i forhold til, hvordan... Er det bæredygtigt, eller... Nej, det er det ikke. Det er ikke engang bæredygtigt, dansker, kan jeg se. Smider rundt med plastik og alt muligt. Ja, smager ikke, river dem op, fordi... Det er køkken, jeg ikke vil være en del af. Det er ikke 2023 køkken. Det er ikke København og køkken. Østerbro, så bare lad den her. De har lavet det her. Okay, du er på Østerbro. Så, første mad er færdig. Nu skal vi nok opklare til serien, fordi vi gør, som vi gør. Ja. Bare I tabt serien for længe siden. De har skiftet til klip i den her. Er du sindssygt, at så klip i? Vi kan jo bare præsentere maden bag. Nej. Så nu har vi dannet vores fundament. Godt, Jones. Og så tager vi det her på. Er det nu? Nej, måske ikke. Men det er for at give det til brødet. Nu, hey, hey, hey. Nu. Nå, ja, det er faktisk ikke. Måske vi kan også have lidt brød. Måske det skal være. Det er jo en af dem, der skal toppe spilleren. Er der tid på? Ja. Nej, du har det hele dagen. Jeg håber, at gæsterne har tid, når du synes, at de skal ikke have... De sidder sultne ude i restauranten jo. Vi kører syltet og rødløg. Dem vil lærlingen i snit. Men hvad kan jeg sige, jo? Prøv. Nej. Pas du på. Nå. Chef, det hvordan vil du have dem ud? Rigtig faktisk. Jamen, det er op til lærlingen. Jones, pas på kernen derinde i vejret. På livsten, ja. På livsten. Du kører bare i... sådan her. Ja, lige præcis. Nej. Det ser så flot ud, det her. Den er lidt sløj, den her. Ah, det er kniven. Ja, det er kniven. Det er kniven. Du får ikke bedre knive. Altså, tak for det ting. Det er vi har jo selv rådet med. Ja, vi har jo vores egen med fra baghaven. På Nørrebro. Glædelig. Det skal jo også anrettes flot, jo. Altså udseende, det gør så meget. Er det for øjet, det der? Også, det er for øjet. Okay. Kan du ikke se det, Leo? Ja, jeg kan se det herfra. Har vi nok mig, jo. Er der diskussioner i køkkenet nu, eller? Vi har hurtigt i køkkenet. Nej. Det lød bare sådan. Bare hold den gode tone. Snakker hårdt til hinanden. Måske med mig, jo. Og så dem her, og så tænker jeg, at vi topper af med det der. Ja, god idé. Hvad er det her nu? Jeg synes, det var flot. Jordskog-chips. Chips på. Jordskog-chips. Og så bare det her. Det er for... Det er flot. Det er flot, det der, Morten. Ja, det er sådan. Så tror jeg, at vi første mad er færdig. Vores kartoffelmad. Vores bud på en kartoffelmad. Hvis du skulle sige noget positivt omkring de der skabs og skrabet sammen. Så ser den ser lækker ud. Den ser lækker ud? Ja, den ser godt ud. Okay. Men jeg, altså, det er en ting mere? Ja. Du var to. At endelig er færdig. Det tager lang tid. Ja, vi har jo en mere, kan man sige. Nå, så kører vi næste. Ja. Næste. Det er kommet lidt bedre. Ja. Så skal vi til at tænke os om igen, jo. Yes. Det var ikke mad. Var det ikke det? Jo, det var ikke. Den på bunden. Ja. Æg over. Lidt svampe. Det skal 100% have på. Eller skal bare køre rent ikke med, og så lige komme... Han forbereder. Han så mulighed herovre. Han tog noget persille med på vejen i lommen, tror jeg. Måske burde jeg smage det mig, vil jeg tro. Hvad for en er det? Er det den vi vil, eller den er en grønning? Jeg har ikke... Hvor er vi henne af?
det smager ikke noget, det der. Er du enig i det? Det skriger ikke meget. Ja, det gør det. Det skriger ikke meget. Jeg har ikke andre jo det. Den skal bruges. Man kan godt mærke, Leo, det er to kokke, der er timelønnet, hva'? Det kan vi godt sige. Er du sindssyg? Vi satser på, at den har vi lagt meget. Har I ikke gået to punkter om Mads, den ene vej og to? Nej, vi er på samme vej. Okay. Ja, vi er på samme vej. Det er vildt det samme vej, og så er ikke en af dem, der siger stop til det. De mødes på midten og siger, at vi kommer til vej. Det skulle ligesom... Vi bruge så lang tid på at slå jer. Jeg tror aldrig, vi har en vinder her. Hvad for en? Den der! Så du har ikke... Jeg siger, jeg tror bare, at vi allerede har en vinder, så vi behøver ikke lægge så meget tid i den. Nå, okay. Fint nok. Er det det? Eller hvad er det? Ja. Skal vi tage sådan noget kylling over, eller? Jeg tror, vi er... Jeg har taget kylling. Nej. Nu bliver det. Det var deres første round pick. Det er første runde, hvad der er, Mads. Vi tager kyllinger ud af bordet. Vi havde et plan, men... Ja. Jeg ved ikke, hvad der bliver af den plan. De var meget, vi tager. Vil du have det på? Nej. Skal I smage dem nu? Vegetariske stykker. Ja, og det er jo også meget moderne med vegetar. Jeg tænker, skal ikke vente til de Jesper? Er færdige? Jesper? Skal tænke på? Det er meget, ja. Vi er i Vest, jo. Okay, vi kan starte med, at vi har gået en fiskevej. En frisk fiskevej. Det handler jo lidt om, at vi prøver at repræsentere, hvad for by vi er, jo ikke? Nemlig, vi prøver at give lidt tilbage også til der, hvor vi... Så... Det lyder næsten som en julefrokost. Ja, det vi starter med fiskefilet. Ja, der skal vi have lidt. Lige nu? Okay. Vi er rundholdet med mig og os. Jeg ved ikke, hvad I startede med. Jeg ved ikke, hvad... Vi starter med fiskefilet. Okay. Ja. Først og fremmest dejligt at se, at det, vi skal spise, det bliver kørt med sådan et par fingre uden handsker. Og der er sgu ikke bare hygiejne i køkkenet. De vasker det ikke der alligevel. Jamen, nu ved vi ikke, hvor Emils fingre har været henne. Vi skal have noget jeres på. Skal vi... Ja. Kan vi dække den pænt, eller? Vi går mere det er selvfølgelig lidt... Nej, pænt selvfølgelig. Men går vi ikke mere til Vi skal tage nogle røde af dem, så vi får lidt farve. Du er så dygtig, Emil. Du er bare med her. Ja, jeg er med på det verbale her. Nå, okay, toppen. Vi skal... Skal der noget persille? Vi skal eller noget... Dild hedder det her. Ja. Det skal vi helt sikkert have. Men endnu, det er måske noget, vi topper den med. Ja, vi skal også have citron. Vi skal lige starte med en skærne over os. Ja, vi skal bruge den. Skal vi kan godt have det kørt lige en smule med sig. Ja, det er også det, jeg tænkte, men nu sagde du, at du var for sent. Det var altså ikke alligevel. Nej, det er hovedet. Det er aldrig for sent. Men husk det samme, vi skal have sammen på. Et lysrødt med for hver. Der er noget her. Jeg tænker over, hvad det er for en farve. Skæmmer den væk efter. Skal vi starte med noget citron på fisken, som smager fisken bliver syrlig? Det ligner noget af det, vi får i klubben efter træning, det der. Det er også det bedste måde. Ja, vi får lækker nok kamine. Fucking elsker det. Okay, en syrlig fisk. Skal vi salte den? Hun er jo vores inspiration, det kan jeg godt sige nu. Carina er jo vores, det er vores tv-chef. Jeg håber i hvert fald ikke, det er den her mad, de satte sig på at vende på. Nej, det håber jeg. Den der sild, den skal være god. Men jeg tror ikke, at det er noget nyskabende. I har en kniv, tror jeg, hvis der er. Det er rigtig godt, det der. Skulle vi have mere... Hvad er det? Salatmad? Salatmad. Nej. Syg, han får en krig på den. Syg, han får en krig på den. Vi prøver at være lidt sunde her, man. Kan ikke gå på mængden hele tiden? Det klipper vi så lige ud, det der. If you know, you know. Det skal ikke klippes ud, det der. Vi kunne måske godt have taget den der. Hvad er det for en teknik? Det er godt, det der. Jeg ved ikke, hvad det er for en metode. Jeg ved ikke, hvad det er for en metode. Jeg har taget det op i hånden. Så godt løg, der. Det er godt, der bliver støvsud efter. Nede på gulvet. Det har lærling til. Nå, det stiller du lærling til. Det er flot. Er den færdig? Den er ikke færdig, vel? Den er vel ikke færdig? Den er dyr også, den her. Ja, den er du synd. Den er dyr. Hvad er de her nede under? Det er jo salat. Men nu er det salat sammen. Jeg gav den mere, jeg synes. Mere robrød. Det var der. Hvor ligger den? Må jeg høre tankerne bag smag? Ja, men, hvordan, ja, i forhold til, hvordan jeg satte det sammen? Jamen, Klasse, du har jo prøvet før at få en højt belagt smørbrød med noget fiskefilet, ikke? Og så er der lidt dit, der er lidt lækkert, lidt ærter, ærter salat, ærter creme nogle gange, bliver så kørt direkte ærteskud. Og så en mayo til at give lidt, og så citron selvfølgelig, for at blande det hele sammen. Okay. Majoen er virkelig vigtig, den der. Det er ikke pesto. Det er ikke. Vi smagte den før. Hvad er det så? Det er en mayo. En pesto. Det ligner mayo. Ja, det ligner pesto. Okay. Det smager altså lidt... Citron. Smager altså lidt af pesto, eller hvad? Nu skal vi ikke snakke med det. Glem det der. De kan snakke med hinanden.
Tror du, hvis vi må spørge, hvad? Ja, vi er lidt i tvivl om den her til silden. Ah, så smager jeg tror vi ikke rigtigt. Jeg tror, den er god. Ja, selvfølgelig, vi tager den, Selvfølgelig skal den god til silden, mand. Selvfølgelig tror jeg også, den er god. Skal du cirkler? Store cirkler. Store cirkler. Det er jeg bare spændt på at se Leo, om han kan skære det. Skære det midt over. Man ved det skidt, når kongen bliver nødt til at stoppe en. Det er ikke vores instrumenter, det er. Har du nogensinde brugt en mandolin? Det har jeg faktisk. Ja. Shout out til svigermor. Så er det ligesom vigtigt at have et godt greb på den her, og så bare køre flad hånd. Hallo. Skal lige måske til sidst, nu siger jeg lige noget? Så skal jeg bare rigtig godt inden. Det passer rigtig godt med. Det er vel ikke udseende, de går op i. Mm. Så smager den. Tak. Ja, vil du have mere? Skal lige sætte den? Ja, der er en stor fiske på. Sæt den til. Ja. Det lærer, det kan godt være noget, det synes jeg også. Det er godt, det kan du bare. No. Du har arbejdet køkken selv, ikke? I bager. Tæller det. Ej, det er godt. Har du gjort det før? Jeg synes, det er lige godt. Den gør bare. Står og ryster med kæmpe. Hæld den lidt, så kommer den. Er det også den metode, I kører ud i køkkenet, eller? Nej. Men I kan jo bare, I må bruge den, måske. Ej, okay, Leo, hvor er det godt. Spændende det der. Ja, jeg meget godt lide det. Ja, det synes jeg faktisk også. Hvis vi lige skal ruste den lidt. Ja. Nej. Minus point, mand. Nej. Hvor er det godt, hvor er det godt. Altså, der bliver bare kredset om tingene for at holde øst. Men det er ikke for sjovt, det her. Skal vi... Okay. Ja. Det har du også prøvet før, kan jeg sige. Så det er indhegnet. Det Så kan man selv tage for sig. Altså, velbekomme! Fordi her har vi vores bud på... I stedet for slik, der lærer vi slikker lige brættet af. Vores småbror. Det er halvanden meter. Hvis du får serveret det her... Altså, hvis jeg ved ikke, hvor stor en pengepunkt man skal have. Ej, det er egentlig... Det er egentlig helt store. Nå. Jeg er nødt til lige at tage et billede af dig selv. Det er faktisk rigtig frisk med det her. Ej, Leo, det ser seriøst. Jeg mener faktisk, jeg synes, det er godt. Det ser bedre på kameraet.